Halløjsa, hvor er det fedt at se, at du booker dig ind til et møde. Mit navn det er Simon, det er mig, den flotte fyr, der sidder til højre, og så sidder Lukas der til venstre. Han er også flot, men det er sådan lige en lille tand under mig. Jeg har i hvert fald forberedt den her video her, for ligesom at forberede dig lidt mere til det her møde her, så du har et bedre indblik og udgangspunkt i, hvordan det her møde her det kommer til at forholde sig til, og hvad dine tanker omkring det skal være. Så det kommer til at tage en tur forbi, altså hvem vi er, vores resultater, og hvordan vi mener, at vi kan hjælpe dig. Fordi vi går meget efter det her motto her med markedsføring hos os. Det er aldrig nogensinde dyrt. Og det kommer jeg til at snakke om lidt senere hen i videoen. Og jeg ved godt, det er en cliffhanger. En rigtig god cliffhanger, men du er simpelthen bare nødt til at se videoen for at forstå, hvad jeg mener med det. Vi er et datadrevet og personligt marketingbureau. Vi har hjulpet 50 plus danske virksomheder på de her 13 måneder, vi har været i gang. Og vi har ikke fået en eneste dårlig anmeldelse. Vi har kun 5-stjerne anmeldelser på Trustpilot, også nogle på Google. Og du er også velkommen til at tjekke. Jeg opfordrer dig faktisk til at tjekke. På den næste slide, der har jeg nogle screenshots af nogle af vores Trustpilot anmeldelser. Der kan du selvfølgelig bare pause videoen og læse dem igennem. Men ellers, så ja, vi forsøger virkelig at levere mere end forventet. Fordi når vi gør det, og du får leveret mere end du faktisk forventer, så bliver du selvfølgelig super glad. Og det er det, vi går efter, og det gør selvfølgelig, at vi kan sove godt om natten. Det er aldrig nogensinde, selvom vi er unge, så er det altså vigtigt med lidt søvn en gang imellem. Her er der som sagt et par anmeldelserne her. Du kan bare pause her, eller gå ind på vores Trustpilot og læse dem alle sammen. Vi er meget stolte af dem, så det gør du bare. Så har jeg også taget nogle screenshots af nogle WhatsApp-kommunikationer, fordi det er nemlig på WhatsApp, vi primært kommunikerer. Og det er egentlig bare for, at du kan få et indblik i, okay, hvordan de her drenge her, hvis jeg vælger at samarbejde med dem, hvad kan jeg forvente i forhold til kommunikation. Og vi kan godt lide at måden vi kommunikerer med vores venner på, og måden vi kommunikerer med vores samarbejdspartner på, den minder rigtig meget om hinanden. Fordi vi tror bare på, at før man ligesom skal kunne lave det her dag ind og dag ud, så er det også bare vigtigt, at der ikke er relationer, hvor man tænker, nu skrev Dorte igen, eller nu skrev Lars igen, eller et eller andet. Så vi glæder os hver eneste gang, når de en besked ind, så er vi sådan, yes. Her kan du selvfølgelig også bare passende pause videoen og lige læse dem igennem. Så har jeg lavet en lille logovæg af nogle af de virksomheder, som vi har arbejdet sammen med. Og fælles for dem, der ligger her, det er selvfølgelig, at det har været nogle logoer, hvor jeg kunne gøre dem hvide, fordi det ser selvfølgelig super godt ud, når de her logoer her, de er hvide. Ellers så kan du gå ind på vores hjemmeside og se, så er der også sådan en lille slider, hvor der er de fleste af logoerne faktisk derinde. Og så er man heller ikke marketingmand uden grund. Jeg har selvfølgelig også lige sørget for, at vores Instagram, den er linket der, og der er du selvfølgelig velkommen til at gå ind og tage et kig. Vi poster regelmæssigt derinde, og vi kommer faktisk til at poste en del mere derinde. Vi har nogle fine stories, nogle fine videoer, nogle fine billeder, og det er du velkommen til at kigge på. Også gerne lige give et follow måske. Så ja, lad os komme ind i det. Man er nemlig nødt til at have positiv afkast på sin markedsføring. Der er rigtig mange, der tror, at markedsføring det er dyrt. Og det er simpelthen, det er det simpelthen ikke. Medmindre man selv laver det, og man ikke har styr på det, eller man har et eller andet med stort marketingbureau, som de har styr på det, men de har ikke tid til at lave det personligt for dig. Så det er simpelthen en opgave, at som du roligt kan sætte på vores skuldre. Det er noget, der sidder her og fylder super meget på dine skuldre og presser ned. Det kan du bare gøre sådan her. Værsgo, drenge. I kan bare få lov til at gøre det her, og det elsker vi gøre. Så det skal du bare gøre. Her i baggrunden her, der ser vi lige nogle annoncer, som vi har lavet. Det synes jeg ser rigtig godt visuelt ud. Jeg har også lige udvalgt 3 cases her, hvor jeg har valgt Klinik Edal og Klinik Invitus som 2 kosmetiske klinikker. Og jeg har valgt NSJ Bilpleje, som navn hensyder, så er det en bilpleje. Klinik Edal, hun har de seneste 30 dage fået 34 bookinger, som svarer til 59 kroner per booking. Klinik Invitus, hun har fået 85 bookinger, og det svarer til 37 kroner per booking, og det er også inden for de seneste 30 dage. Det der med Klinik Invitus, det er en blanding af bookinger og konsultationer. Jeg kan hilse at sige, at bookingerne de ligger på, jeg mener det var 72, og resten det var konsultationer. Og de her konsultationer her, de bliver selvfølgelig også efterfølgende til bookinger. Det er der ret stor chance for. Og så har vi NSJ Bilpleje, som inden for de seneste 164 dage, det er en lidt længere periode, det ved jeg godt, men der har han altså haft et stabilt flow af 135 kroner, eller 135 leads til 65 kroner per lead. Og det er også en rigtig fornuftig leadpris. Især fordi alle de her leads her, der er måske nogen, der har erfaring med, at nu kommer der lead ind, der kommer bare super mange leads ind, men jeg kan ikke få fat i dem, og de er dårlig kvalitet og alt det her. Det der med de her leads her, det er, at vi har selvfølgelig sørget for, at der har været et automatisk sms-flow, sammen at vi har sørget for at segmentere de her leads her, så alle de her trælse spammer og bots og alt det her, de ikke kommer ind. Så ud af de her 135 leads her, der er der faktisk der er omkring de her 80, der er kommet ind og blevet en booking. Og de resterende, de bliver selvfølgelig ikke tabt, fordi de er inde i det her automatiske sms-flow, så de får bare løbende besked, hej, husker du nu det her, og bla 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 bla. Fælles for dem her, det er, at de har brugt 2.000 kroner, og 2.000 kroner, og 10.000 kroner. Så det er relativt små beløber. Når vi arbejder sammen med nogle virksomheder, som op i de her lidt større beløb med 10 og 20 og 30 og derop efter, så er der selvfølgelig der skal man selvfølgelig bruge en anden struktur i forhold til sin annoncering. Og der er det altså primært den her, vi bruger.
Og den er kun til de virksomheder, der spenderer lidt mere på deres annoncebudget, fordi at det er lidt mere teknisk det her, og det stiller også nogle større krav til den virksomhed, som gerne vil annoncere, at de skal være lidt mere inde i processen, og vi skal have lidt flere informationer, og vi skal lave lidt mere research og alt det her. Så det her, det er noget, vi bruger til de her kunder, der gerne vil annoncere for lidt større beløber, og hvis det er noget, du også er interesseret i at høre lidt mere omkring, så kan du bare lige give mig et skriv på simon@bnb Media, så vil jeg gerne lave en video, hvor jeg gennemgår det her setup her. Lad os gå videre. Fordi vi kan nok godt lave de samme resultater for dig. Det er faktisk, jeg er faktisk meget sikker på det. Jeg er super sikker på det, fordi vi har gjort det gang på gang. Det er lang tid siden, hvor vi har fået det ind, hvor vi ikke har kunne lave nogle gode resultater. Og hvis vi ikke har kunne lave de her gode resultater her, så har vi simpelthen bare holdt det helt lavpraktisk og holdt et møde og sagt til den her samarbejdspartner her, hvad gik det galt? Hvordan kan vi forbedre det? Og så har vi taget det møde her, og så har vi forbedret det. Så jeg er ret sikker på, at vi kan nok godt have lavet samme resultater for dig. Vi skal bare lige først introduceres for din virksomhed og hvem du er som person. Vi skal selvfølgelig kende til din nuværende situation, og vi skal kende til dine mål og ambitioner. Og til sidst, så skal vi selvfølgelig også lige sikre os, at vi er et godt match, fordi det er super vigtigt for os. Især fordi vi går meget op i det her med, at der skal være en personlig relation. Det skal ikke bare være sådan arbejds og BNB Media, de leverandør i markedsføring. Nej, vi skal være lidt mere inde i processen. Det skal være lidt mere det her. Det er meget den her følelse med, at vi skal være i stand til, og hvis vi vil, så skal det være sådan, at vi skal kunne tage en frokost med dig. Vi skal tage en kop kaffe med dig, uden at det bliver helt nervepirrende. Så et godt match, det er super vigtigt for os. Vi sørger selvfølgelig for, at hvis vi under noget som helst tidspunkt lige opsnapper, at det er nok ikke et godt match, så skal vi nok sige til dig, at hey, det må lige blive med en anden. Og vi forventer selvfølgelig også, at hvis du på noget tidspunkt, når du snakker med Lukas, eller når du hører mig snakke, du tænker, han er træls ham Simon der, eller han er træls Lukas, dem gider jeg ikke arbejde sammen med, så opfordrer vi også dig til lige sådan, allerede med det samme smæk med ham og sige, drenge, det bliver ikke jer. Men i hvert fald, vi ved godt, at vi kan lave succescases. Vi skal bare lige finde ud af, om du skal være den næste case, fordi nu har jeg vist de her 3 cases herinde på den her præsentation her, og det kunne da være mega fedt, hvis næste gang jeg laver sådan en video her, så er du og din virksomhed en af dem, som jeg promoverer som, at de har bare gjort det super, super godt. Vi har været i gang i cirka 13 måneder, og allerede efter 6 måneder, der var vi certificeret Meta Business Partner, og hvis du ikke ved, hvad det indebærer, så betyder det bare, at man har overholdt et x antal kriterier, altså man har været i gang i x antal periode, man har annonceret for x antal annoncekroner, og man har gjort det på x antal annoncekonti. Så det har vi gjort. Vi har allerede annonceret for lidt over 2 millioner kroner i annoncebudget. Det er relativt meget, især når du lige så lige før, at dem vi arbejder sammen med, der er rigtig mange af dem, de sidder og bruger 2 eller 3 eller 4.000 kroner i måneden. Så vi har været igennem super mange annoncekonti, vi har lavet super mange fejl, men det der med, når vi laver fejl, det er, at vi laver dem ikke igen. Så de fleste fejl, dem har vi begået, og dem begår vi ikke igen, og det er selvfølgelig til din fordel, der er du heldig. I kort træk, så betyder det bare, at du kan stole på os. Vi har de her, hvis man kigger på min erfaring, så har jeg 3 års erfaring. En af dem, de er 1 år som Paid Ad Specialist hos SLK Creative. Det er et content- og marketingbureau i Aarhus. Og det er egentlig bare sådan lidt finere udtryk for en junior specialist. Hvis man tager Lukas' erfaringer med os, så ligger vi på 6 års erfaring. Så ja, det her Meta Business Partner her, det gør selvfølgelig også, at vi har en direkte kontakt ind til Meta. Hvis der nu opstår nogle problemer, så kan vi lynhurtigt få det løst. Det er selvfølgelig ikke lynhurtigt, fordi det er jo Meta, så man kan ikke forvente, at det hele det bare kører sådan problemfrit igennem. Men vi har i hvert fald en personlig kontakt ind, og det er noget, vi bruger jævnligt, og som vi er super glade for. Han er jo dedikeret til vores bureau. Det var lidt om os. Her sidder de 2 flotte fyre. Igen, der sidder en flot fyr til højre, og så sidder der også en flot fyr til venstre, men lige en tand under. Nu vil vi rigtig godt tænke os at høre lidt om dig og din virksomhed, og det kommer som sagt til at være Lukas, der hopper på det her møde her med dig og kommer til at snakke med dig. Men jeg kan garantere dig for, at Lukas, han er allerede 1 minut eller 2 efter I hopper ud af det her møde igen, så kommer han til at vende sig om og lave den her, og kigge hen på mig og sige, ved du Simon, jeg har lige haft det fedeste møde med den fedeste person og den fedeste virksomhed, og så kommer jeg til at blive briefed ind omkring det hele. Så vi glæder os super meget til at høre om dig. Vi håber også, at du glæder dig til at høre lidt mere om os. Nu har den her video alligevel lavet en gennemgang af lidt det hele og givet dig et godt indblik. Der er også en lille checklist her, fordi det skal der selvfølgelig også til. Det er meget lige nogle gode råd til det her møde her, vi kommer til at holde her. Det er, at vi kunne godt tænke os, at du lige går ind i din mail, fordi der har vi nemlig sendt en kalenderinvitation. Vi kunne godt tænke os, at du lige gik ned i bunden af den og trykker acceptere, hvis du selvfølgelig har tænkt dig at deltage. Fordi det fortæller også, at du faktisk møder op, og vi ikke behøver at sidde en halv time før og være mega nervøse og forberede os alt det her. Så kunne det bare være rart, hvis man allerede fra start siger, jeg deltager, eller jeg deltager ikke. Så kunne det også være rart, hvis du placerer dig et uforstyrret og roligt sted,
Og det siger jeg, fordi at vi førhen har erfaret, at der simpelthen er nogen, der hopper på de her møder her, mens de sidder i deres bil på deres telefon. Og vi skal selvfølgelig bruge computeren, så det er meget vigtigt, at du også tager computeren med. Men hvis du sidder i et bil, så er du selvfølgelig ikke fokuseret, og så er vi desværre nødt til at sige til dig, at vi skal finde et andet tidspunkt. Og så opfordrer jeg også til, at du forbereder nogle spørgsmål. Altså er der noget specifikt, du gerne vil vide, skriv det ned, så du har det klar til, når du skal snakke med Lukas, og så kan du bare spørge ham om det. Bare brug ham som en bokspude, hvor du bare slår løs på ham og spørger alt, hvad du kan. Så skal han nok svare på det hele. Og igen, følg med på vores Instagram. Den kommer vi til at fokusere rigtig meget på, så der kommer også til at blive sat rigtig meget værdi og content op der. Og så opfordrer jeg selvfølgelig også til, at du lige læser vores case studies ind på bnbmedia.dk/cases. Der er der lige nogle håndplukkede cases, som jeg har lavet. Der står lidt omkring deres situation, hvor altså hvilke problemer de havde, hvordan vi løste dem, og hvor de endte. Alt det her. Så det er også lidt, der kunne lige sådan bruge 10-20 minutter, inden du går i seng på at læse noget. I hvert fald, tak for din tid. Jeg håber ikke, at den her video her den er blevet alt for lang. Jeg var lidt i sådan en skillepunkt. Skal den være lynhurtig, eller skal den være lidt længere, hvor jeg lige kan få lov til at snakke? Fordi det der er mig, det jeg elsker at snakke om markedsføring og snakke om virksomhed og alt det her. Så jeg kunne snakke for evigt. Men jeg har forsøgt at korte det ned. Jeg har forsøgt at gøre det håndgribeligt for dig. Tak for din tid. Jeg håber virkelig, virkelig meget, at vi kommer til at snakke sammen. Og hvis der er noget, så er du velkommen til at ringe til os. Du er velkommen til at skrive til os. Og det hele. Du er faktisk velkommen til det hele. I hvert fald, jeg ved, at Lukas han glæder sig til mødet, og jeg håber også, at du glæder dig. Vi snakkes.